Toast boy. Toast boy. Oh, der er mange. Og op nede i vandkant, så de kan se dig på kameraet. Har vi lige til foran kameraet, ikke? Op nede i vandet. Det var buehælden, ikke? Ja. Og lille fløj. Det er bare... Det er bare... Prøv at se, hvor mange kvæft der er her. Ja, så fint. Har du afgrøver med? Ja, det har jeg. Prøv at have afgrøver med dig. Hold kæft, det er koldt i dag, man. Du kan holde vejen til dig. Ja, du skal gøre nok. Det gør jeg. Det gør jeg. Jeg har haft mig vand de første 20 gange allerede for at afgrøve fisk. Nå, ja, det. Jeg kan bare lige ud i den længe med tingene. Der er der er en stang imens, så er der også fisk. I dag der bruger jeg den her rotor hook med en lille tungsten på, så den synker ned. Så tager jeg baiten, ruller til sådan en lille kugle her. Faktisk ligesom man egentlig normalt gør, sætter den på krogen. Former den som en lille dråbe. Bøjer den her over fingeren. Vipper den rundt, så man har den her andefod. Så lige kører den lidt op over her. Så ligger den ellers og kører rundt ned i vandet. Kaster den ud, lader den synke helt ned. Og så lader den køre rundt. Og trækker lige så stille ind. Du har den til gengæld, nu skal jeg lige få min. Har du også en? Nej. Nå, du griner bare, fordi fatter før, eller hvad? Okay. Nej. Kør lige over hans. Okay. Så, vi skal rette til, ikke? Vi skal lade ja, en eller anden. Vi skal se at komme ind i en kamp. Ja, ja. Jeg ved ikke, om jeg skal højere eller lavere. Så står der 2-2 allerede. Hvor lang tid var du herovre? En halv time for at have? Ja, i hvert fald mindst en halv time. Det var faktisk de to kast, jeg var. Vi vil ikke til at med, så jeg faktisk ikke fanget. Sam, det var en timing der, det bakker. Vi står i hjørnet der, hvor alle fiskene står. Og Martin også holder, helt ned i den dybe ende. Kasper. Hvad er det? Kom lige lidt. Og Martin, du har også så frink, hvad så? Hvad? Så frink. Det er slået besiden af mig, så det er ikke en masse væk. Kom, du er der gode. Åh, ja. Hvad fanden er det? Fisk, hvor? Det er noget, han skal prøve et sted for. Prøv at se, om du også kan... Skal vi det prøve? Det kan du. Jeg har to på gummi. Prøv det færdig. Ja. Det var lige før, du tre, eller hvad? Nej. Det er sjovt herovre, eller hvad? Det er sådan, at vi har fået. Åh, det var glødende, var det. Det kunne lige have drrrrrt 30 gange rundt. Er det ikke nogen blødende sammen? Oj, ja. Det er alligevel, at det gik 2. Var det 3 i går? 2. Ja. Bare sådan der. Og det har været passiv. Ja, jeg var passiv. Det er vildt nok. Prøv at tænke, hvis det er aktivt. Ja, men jeg kan jo. Og så kan jeg sætte den på, så det roterer jo. Ja, lige præcis. Det er det, jeg tænkte. Jeg kan fange en passiv på det, så kan jeg fange det også der. Så vil jeg få prøve. I dag er jo en af de damer, de det virker som en passiv, det er det, der rykker ved. Jeg har også kommet binevarmolie på. Ja, ja, han kan bare gå op og tage hans jakke på. Den nye, han har fået sig. Jeg er selv meget glad for den her. Er du sindssyg?
Ja, ikke hva'? Ja, det er bare i orden sådan noget der. Det er en million til her, for at købe sådan en. Jeg tror måske, jeg har en din størrelse på billigt. Har du været fuld ejer for at have det øje? Hva? Hvad koste din normal? 1299. Det er ikke lige hva? Jeg tog den der udsæt der, jo. Ja. Så vil han i en pose lukket. Lad os se ind i bilen i morges. Ja. Det er stank bare. Det lugter jo fandme som om ungen har kastet op. Ja. Min kone. Det er faktisk den her unge kastet op. Min kone der også. Jeg køber den. Der er den anden bil. Ah, prøv at se, fedt allerede i bid igen. Ja, det har jeg aldrig før. Er du også blevet nu? Og gæft, man. Om du min af. Ja, du har i hvert fald blevet nu. Helt ærligt. Vent til dit nettet, hva'? Ja. Ah, ja. Er det over eller under min, eller hvad? Du saboterer alle sammen, eller det så igen. Det tror jeg. Det er, han er inde over alle sammen. Hvad er det, I kunne gøre det der? Seriøst? Det er det jo fedt, altså. Det er det jo. Hvad? Sådan der. Hælde du min bare fri, indtil du gjorde det, din godt nok, mand. Så holy moly, mand. Jeg har selv med. Ja, det er mig. Så bliver der trukket en bil. Ja. Så ryger han i punkten til alle de andre. Har du haft noget hug på det? Det er også helt dødt lige nu, men venter at køre fedt, eller han kundtidsdrig. Det kører bare. Det er ud til, det er noget plastik, fordi det bare er plastik. Ja, så står sygt på det. Det er heller ikke ordentligt. Nej, hvis det gider det. Nej, ikke der sådan en tegn, så jeg en af det eller andet andet. Åh, oh, høj, var det at ryge vand. Så var den der, hva? Og hun er ved at ryge vand, der var den. Det var bare lidt så stille. Var det det? Ja, lad den ligge på bunden, så lige trække den her. What? Jeg kan have den slange ude nu. Du skal bage dig nettet. Det føler dig helt fri. Det er derfor, der er sgu da fisk på. Hold kæft, hvad er det? Der er noget galt, min fløjne synker helt. Super langt, som sang det. Super langt. Nej, jeg er sgu også næsten. Fisk. Langt ude. Det er svært. Åh, en almindelig en der. Der er net,
kan have fint, der står også. Og kører stort sammen. Så kan jo stedet til at gøre det. Jeg har jo en rødning på. Ja. Den tæller for 10. Sødeste lille brødring her. Så ser man farver. Det er, kan I se mønsterforskellet? Her har vi så fat i en flot tiger. Den har lidt mere det her zigzagget mønster nær tigerne. Du har bare lige, man så væk. Samme størrelse nogenlunde. Og også de her hvide finner. Men selve mønstret på sigen af fisken, det er ligesom det der. Så siger jeg, spørger jeg, skal jeg ligge derude? Nej, det gør du ikke i hvert fald. Jeg har ikke hugget ud, så har du hugget mig sammen med. Husk at like og subscribe.